Rolig. Hvorfor den kan ikke? Kom lidt mere. Du må lidt på. Rolig. Nu er den ved at være der. Burde du have tabt den? Vi havde også den her slukket. Den har vi det. Nu begynder han at sejle lidt, fordi ellers så har du da ikke fået fight nok ud af det her. Hvad siger du? Nej, det er lige før vi tager den med næbet nu. Du må da sige, hvis jeg gør noget forkert. Nej. Skal du altså den til at springe? Ja. Jeg synes, det rykkede før, sådan den vinge der. Help? Help? We need help? Do you need help? Så kommer den op nu. Nå. Kom nu op på næsen. Op på næsen. Kom nu. Ja, jeg prøver. Nej, rolig. Du siger, du skal... Det var ikke det. Det var til fisken, at den skal op på halen. Det var ikke til dig. Du skal ikke blive utålmodig. Så strammer du bremse, kan jeg se. Rolig. Skal vi se, hvad? Er du ved at være lidt træt? Nej da. Er du træt? I think he's tired. You think? Should we get the knife? That's a new one, he thinks. Nice, works. Nu bakker vi til den, Lars, fordi du ikke overarm har. Og nu? Det bliver ikke så stor pumpen. Det siger jeg absolut ikke. Det skal du da, ellers kommer den der aldrig ind.
de kommer op igen. Kan jeg sætte næsen på den? Lige om et øjeblik. Ups. Mm. Jumping. Come on, jump, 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 jump. Hold da hen, Lars. Hold da hen. Hold da, lad være at blokere den. Det er godt. En dejlig lyd. For mig. Ja, den er da god til kameraet. Det er en dejlig fisk, du har på, Lars. Op. Yep. Jamen, så bare lad ham tage den nu. Og så i friløb? Ja, det har jeg. Okay. Ja, jeg er klar til at sætte den i. Nej, den ryger ikke af. De tager dem sgu. Jeg synes, jeg sværer at bringe på dig. Hvad siger du? Eso para dar, güey. Så det er godt. Con la Så hvad der op? Michuro.
Kan du ikke lige have et billede af den? Jo, hvis det kan Ja. Det kan du godt bruge igen. Ja, ned og så. Jeg bliver bare væk. Jeg skal ikke have et billede. Så, ned bagved. Ja, reference? Ja, det bill. Kom on, baby. On the bill. Come on, baby. Så siden til, så du også kan se, at der er lidt størrelse på, ikke? Siden til. Ja, du skal have vendt den op. Kom nu op med den. Den har en finde der med min. Den skal være lodret. Kom så, op med den. Skal jeg smøres helt ind i den? Ej, det er flot. Og så kan du så mærke den der nede på... Jeg har fingrene oppe i den. Ja, det er godt. Skal vi let it out? Let the way, okay. Should I take it or... Madame? ¿No sé tú? Helt udløkning. ¿Estás sangrando? Ja. Tirando. Let's see. ¿Vos te preguntas? ¿Tú? ¿Cómo vivo? Findes vi? Is it dead? Sí, dejó dicen de... You don't have to kill all the fishes. Okay. Så, no. Men det er jo som det er. Til os eller hvad det ¿Sí? ¿No dice ni? Nej. ¿Vamos a la prueba, güey? Aquí, mételo para allá. Para ver, para ver.